Velkommen til Soulflow, en podcast for dig, som længter efter at finde tilbage til stilheden. Det er visdommen, som hviler i hjertet, under al støj og under alle tanker om, hvem du må være. Her i podcasten der udforsker vi, hvordan krop, sind og dybere bevidsthed hænger sammen, og hvordan du kan finde ind til kernen i dig, der hvor alt er i flyt. Jeg hedder John Tolmi, og det der er Soulflow. Hej og hjertelig velkommen til den her uges episode af Soulflow. I den her uge, så skal jeg snakke med dig om det at komme sig ud af komfortzonen. Og det her, det er et tema, som ligger mig vældig på hjertet. Det er noget, som har været med mig i alle årene, og noget, jeg er vældig taknemmelig for. Havde jeg ikke selv vandret ud af komfortzonen for mange år siden, så har jeg ikke blevet det menneske, jeg er i dag. Så jeg tænker, det her er absolut relevant, ikke bare for mig, men for de fleste mennesker, som lytter med. Så jeg håber også, det her det falder i smag for dig. Så jeg vil starte episoden med et citat af André Gide, som engang sagde, at man cannot discover new oceans unless he has the courage to lose sight of the shore. Og jeg tager med det her citat, fordi det træffer noget vældig praktisk, og det er, at du kan altså ikke få nye erfaringer uden at forlade det, du allerede kender. Og så samtidig, at du trænger ikke at forlade alt. Du trænger ikke at gøre livet dit til et eksperiment. Du trænger bare at slutte og lade komfortzonen være den eneste pladsen, du lever fra. Så lad mig starte med en helt vanlig scenario her. Og det er, at du kan forestille dig, at du kommer hjem. Og så gør du lidt mad, for eksempel, rydder lidt. Og så sætter du dig kanskje ned, tager op mobilen og bare et øjeblik. Og scroller lidt, og det bliver 10 minutter, så bliver det 20 minutter. Og så kender du, at du egentlig er sliten, men det er også som om kroppen ikke helt får ro. Og i det her mellemrum, så kommer den der tanke, mange kender igen, at jeg burde også gøre noget andet, eller jeg udsætter kanskje det, som er lidt vigtigt her, men ja, jeg ved, jeg vil lidt mere. Og det er ikke altid de store ting, vi vil. Det kan være bare det at sende en melding, du har udsat, eller ringe et eller andet familiemedlem. Men det kan også være det at starte på et projekt, som du stadig har i hovedet, men det kommer bare ikke ud. Så når du nærmer dig de her ting, så kommer der en modstand, som bare virker helt fornuftig. Altså, du ikke har tid, eller det er ikke det rigtige tidspunkt, eller du må bare være lidt mere sikker i din sag først. Og så bliver du i det kendte. Så i den her episode, så skal vi udforske komfortzonen på en lidt mere præcis måde. Altså, hvad den er, og hvorfor den føles så rigtig. Og så hvordan du gradvist kan udvide den, uden at presse dig til et punkt, hvor du bare har lyst til at trække dig under og trække dig tilbage. Vi skal skille mellem læringszonen og panikzonen, fordi mye personlig udvikling, de fejler netop her. Det er, at folk går alt for stort ud og for fort frem, og så lærer de bare, at ændring det er slidsomt. Og vi skal også snakke om angring, altså den her stille typen, som ofte handler lidt mere om det, du aldrig forsøgte dig på, end det, du forsøgte dig på, og så desværre ikke fik til. Komfortzonen er ikke bare knyttet til præstationen, den dukker jo også op i relationer hele tiden. Altså det er komfortzonen, som gør, at du siger, at det går fint, selvom du egentlig ikke mener, at det gør det. Og det er også komfortzonen, som gør, at du lader ting glide lidt mere for at undgå konflikt, og så bygger der sig op en irritation inde i dig. Så det er komfortzonen, som gør, at du bliver i en rolle og fungerer for andre, men som også gør, at du bliver lidt mindre tydelig for dig selv. Så jeg har en metafor, jeg ofte bruger i forbindelse med det her, og det er, at jeg vil, at du ser for dig en stor ørken. Og langt ude i ørkenen, så ligger der et stort fort. Det her fort, det har nogle store ringmure, og så er det bygget i solidt sten, ikke sandt? Inden for murene her, så findes der en lille landsby.
Og alt det kendte i livet dit, mennesken du kender, de vaner du har, dine roller, arbejdsmåden din, alt som på en eller anden måde passer med den version af livet du allerede lever, det findes inden for murene. Du er på en måde tryg her, ikke sandt? Du ved, hvor ting er, og du ved, hvordan dagene dine fungerer, og du kender alle reglerne. Så du kender dig selv igen i den ramme. Og så er det sådan, at ved porten, så står portvagten. Og portvagten, det er den der bekymrede delen af egoet, det er den, som prøver at holde dig inden for murene. Den gør bare jobben sin, det er at reducere den risiko, der er ved, at du bevæger dig udenfor. Så du kan sige, at i moderne psykologi, så kan vi beskrive den med lidt mere sådan kendte mekanismer. Og det er, at vi foretrækker ofte sådan lidt status quo, altså det kendte. Og vi reagerer stærkt på et muligt tab, og så bliver vi mere forsigtige, når vi mangler den information. Så det gør, at portvagten bliver ekstra aktiv, når du nærmer dig noget nyt. Så portvagten bliver skeptisk, når du nærmer dig porten. Og den vil spørge, som en indre dialog, om hvad om det går galt. Den minder dig på alt det, du kan miste, ikke sandt? Den får dig til at fokusere på det, du ikke ved. Og det kan kändes ud som en kamp at bare komme sig forbi den her portvagten. Det er ret og slet en sej indre dragkamp. Du vil ud, og du vil blive. Og det vi skal gøre i dag, det er at gøre den her processen lidt mere konkret. Altså, det er, hvordan du møder den her portvagten, og hvordan du finder den her læringszone, og ikke panikzonen, og så hvordan du faktisk kommer tilbage til landsbyen med nogle nye indsigter. Også i dag så har jeg taget med mig 3 spørgsmål, som skal belyse det her med ud af komfortzonen, og i det første spørgsmål, så handler det om, hvad er komfortzonen egentlig, og hvorfor den kändes rigtig. Og det er jo, at komfortzonen, det er landsbyen inden for murene, ikke sant? Den kändes rigtig, fordi det er kendt. Og det kendte, det er bare lettere at forudsige. Hjernen din, den jobber hele tiden med at forudsige, hvad som sker som det næste. Og når den kan forudsige, så føles kroppen roligere. Og når den ikke kan forudsige tingene, så øger spændingen i kroppen. Og det er en af grundene til det her med frygten for det ukendte dukker op igen og igen, både i forskning på angst og undgåelse osv. Det ukendte, det bliver ofte tolket som mere risikabelt, end det faktisk er. Så når du nærmer dig porten, et nyt valg eller en ny vane osv., så kan din krop reagere med uro, før du har tænkt dig frem til noget som helst. Og der kommer tankerne etterpå, og prøver at forklare uroen, at det er ikke nogen god idé, og du bør vente, og du skal have lidt mere styr på tingene her. Så lad mig komme med et par eksempler på det her. Den ene, det kan være for eksempel det, at du vil bytte en job, eller ændre en retning. Og det er ikke fordi jobben nødvendigvis er en katastrofe, men det er fordi du kender, at du har vokset lidt fra den. Du bliver ikke brugt på den rette måde. Du tænker på det i perioder, men så bliver det bare helt stille. Og hvad er det, som sker? Du står ved porten, og så portvagten minder dig på en risiko. Det er økonomi for eksempel, eller status, eller tryghed. Den minder dig på alt, du ikke ved. Hvad om det ikke findes noget bedre? Og så vælger du det kendte, fordi det kendte, det sænker spændingen her, og der gør du det ikke. Et andet eksempel, det er, at du vil være lidt tydelig i en relation. Du ved, at du lader ting glide. Du ved, at du tilpasser dig. Du har en sætning, som du burde sagt for længe siden, men du står ved porten, for du kan ikke kontrollere reaktionen, du kan få fra den anden part. Hvor portvagten siger, ikke rør det, bare lad det være, eller det går over. Og resultatet, det bliver ofte, at du beholder ro på ydsida, men du mister ro på indsida. Fordi det der ufærdige, det forsvinder ikke. Det bliver bare med dig. Så komfortzonen, den er rigtig, fordi den giver den her kortsigtige lettelse. Du slipper den der uroen, som følger med ved at gå ud. Men prisen over tid, det kan være, at livet det bare bliver mindre bevægeligt, ikke sandt? Så studier på angring, den peger ofte på, at folk over tid tenderer til at angre mere på muligheder, de ikke tog,
end på forsøg, som gik lidt fejl. Det betyder ikke, at du skal blive impulsiv selvfølgelig. Det betyder bare, at hvis du altid vælger lettelse i øjeblikket, så kan du ende op med en langvarig følelse af, at jeg prøvede det jo aldrig, eller jeg gjorde det jo aldrig. Så i den her metafor om fortet i ørkenen, så betyder det, at hvis du aldrig går ud porten, så har du ingen nye ting at komme tilbage med. Der bliver landsbyen den samme år efter år. Spørgsmål nummer 2 i dag, den handler om det her med læringszonen i forhold til panikzonen. Altså, hvor er det faktisk væksten, den sker? Og her er altså et sted, hvor rigtig mange gør det vanskeligere for sig selv, end det de trænger at være. Og det er, at de tror, at det her med at yde komfortzonen, det betyder, at de skal gøre noget stort, og de skal gøre det rask. Og så lager de en stor plan, altså, og tager et stort valg. Og de presser sig igennem en uge og 2, og så bliver det bare for mye. Og der får portvagten jo bevis på det. Se, hvad sagde jeg? Det her, det er farligt. Så du trænger en vis aktivering for at lære at præstere. Men absolut ikke så mye, at systemet det låser sig for dig, vel? Så det er her læringszonen kommer ind. Læringszonen det er den delen af ørkenen, som er nær nok til, at du kan gå ud og komme tilbage. Altså du kender, det er lidt uvandt, men du kan fortsat lære af alt det, du gør. Panikzonen derimod, det er når du går for langt ud, for tidligt. Der bliver du overvældet, ikke sandt? Og kroppen, den vil bare tilbage, bak myrerne. Og der bliver ikke noget læring der. Det bliver sådan et afbrudt opdrag. Så i praksis, så kan det se sådan ud, som for eksempel, at du bestemmer dig for at ændre dit liv på, lad os sige mandag. Og så inden torsdag, så har du gjort alt til et regime inde i dig. Du har ændret alt muligt. Altså søvn skal være anderledes, mad, træning, arbejde, sociale ting. Og så kommer der en vanlig belastning, en dårlig nat, eller en konflikt, eller en travl dag. Og så kollapser hele dit projekt. Så det her er jo ikke et viljestyrkeproblem, det er jo en doseringsproblem. Så i mange terapiformer, som jobber med angst og undgåelse, så har man eksempler på det her med, at når du nærmer dig det, du undgår i små, håndterbare stik, så lærer kroppen, at du tåler det. Og det er den samme logik her. Altså du træner din tolerance for det nye ved at gøre det i små, rigtige doser. Jeg har mødt rigtig mange, som siger, jeg er ikke en, som tager ordet. Og de tror, det handler om personlighed. Men ofte så handler det om, at portvagten har fået styre længe, og så at kroppen har lært, at synlighed det er risikabelt. Så hvis du går ret for at være stille i møder til at holde et foredrag for 100 personer, ja, så er det nok panikzonen, du går ind i, ikke sandt? Der vil kroppen mest sandsynligt låse sig, og portvagten får lidt mere ammunition. I læringszonen, så kan det se helt anderledes ud. Du kan bestemme dig for at sige én sætning i næste møde, og så kan du øve dig på at stille et spørgsmål ugen efter. Og så kan du tage ordet lidt tidligere, før du rækker og bygger op lidt for mye spænding. Og det her, det er i praksis den samme logik, som det der kaldes for gradvis eksponering, ikke sandt? Altså det her med, at du træner kroppen til at tåle situationen i små doser. Og det interessante, det er, at mange opdager, at mod ikke er noget, de får, men det er noget, de bygger op, når kroppen den får de her gentatte erfaringer af, at det går greit. Så du trænger ikke at rejse ud i ugesvis uden kat. Du trænger korte ekspeditioner. Du trænger at gå ud, finde noget nyt, registrere, hvad det er, og så komme tilbage. Og så gør du det igen. Og her kommer der en østlig livsvisdom, som nok kan støtte lidt op under det her. Det er, at i buddhistisk praksis, så snakker man ofte om det her med ret anstrengelse. Ikke maksimal anstrengelse, men ret anstrengelse. Og det betyder, at nok indsats til, at du bevæger dig, men ikke så mye, at du falder sammen. Også i taoismen, så har man et perspektiv, og det er, at det som varer, det bygges med små, jævne bevægelser. Du tvinger ikke elven. Du lærer at bevæge dig med strømmen og med terrænet. Det er ikke passivitet. Det er tilpasning og strategi.
Og når du vil ud af komfortzonen, så er et mere praktisk spørgsmål: hvad er den korteste ekspedition, som giver mig en ny erfaring, uden at det knækker min rytme? Spørgsmål nummer 3 i dag, det handler om, hvad gør du i praksis, og hvordan bruger du værktøjerne, uden at gøre alt om til et projekt? Så for det første, du må vide, hvor landsbyen din er. Det betyder, at du vælger et område i livet dit, da du kender, at du står lidt stille. Ikke tage alt sammen på en gang, altså et område af livet. Så spørger du, hvad er det, jeg gør, som holder det her stabilt? Altså, hvad er det for en vane, jeg har? Hvad er det for et mønster, jeg har? Hvad er det, autopiloten siger? Og når du så ser det, så spørger du, hvor er porten? Hvad er det, jeg ved, jeg egentlig burde nærme mig? Er det en samtale for eksempel? Er det en handling? Er det en beslutning? Er det en vane, som skal ændres? Og så vælger du en kort ekspedition. En liten handling, som er nok til, at du faktisk gør den. Men tydelig nok til, at du kender, at du gik uden for porten. Og det kan være for eksempel det, at du sender den melding, du har udsat. Eller det kan være, at du sætter af de der 20 minutter og begynder på noget, du virkelig savner. Eller siger en tydelig sætning i en relation, i stedet for bare lade det glide. Altså, pointet er ikke, at det her stik, du tager, det løser alt. Pointet er, så bygger du noget, som i psykologien kaldes for self-efficacy, altså troen på, at du kan påvirke dit liv gennem handling. Og den troen, den bygges ikke af motivationstaler, den bygges af de her små mestringserfaringer. Så du skal ikke undervurdere værdien af et lille stik, som bliver gjort. Det er den typen erfaring, som gør, at portvagten gradvist bliver mindre dominerende. Og det her var vi også lidt inde på i forrige afsnit om motivation. Altså, mye ændring, det sker gennem adfærdsaktivering. Altså, du handler dig ind i en ny energi. Ikke bare tænker dig ind i den. Det er derfor, motivationen ofte kommer efter, at du har startet. Altså, når du gør noget, så får du feedback, og når du får feedback, så bygger du retning. Derfor må ekspeditionen være konkret. Ikke det her med, at jeg skal blive en helt ny version af mig selv. Det er lidt for mye, ikke sandt? Men det skal være mere det her med, at jeg vil gøre det her ene stikket på det rette tidspunkt. Og her passer den her japanske ideen om, som har været brugt i industrien for eksempel, og i personlig udvikling kaldes for kaizen. Og det betyder i praksis, at små forbedringer, ofte i stedet for store ændringer, sjældent. Altså, det er egentlig det, vi gør med fortet, ikke sandt? Vi udvider vores krat lidt og lidt, og dermed får vi bedre oversigt over vores egen udvikling og hvor vi bevæger os. Og hvis du ligger et sådan lidt mere klassisk østlig filosofisk perspektiv, så finder vi det også i Bhagavad Gita. Altså en enkelt praktisk tanke om, at gør handlingen din, og lad den være handling, ikke et bevis på din værdi. Så når du gør et stik til en identitetstest, så bliver portvagten mye mere aktiv. Men når du gør det til et forsøg, du kan lære af, så bliver det mye enklere og lettere at fortsætte. Og så tænker jeg også, det kan være relevant at bringe ind det, der hedder 70-30-princippet som en rytme, du har. Altså, at mesteparten af livet dit, det er i landsbyen, inden for myrerne, ikke sandt? Med dine rutiner, med din stabilitet og det ansvar, du har. En mindre del, det er ude i ørkenen, altså et bevidst stræk for dig, hvor du skal lære. Du skal ikke bo ude i ørkenen, du skal hente din erfaring og komme tilbage. Og når du lever sådan, så bliver vækst en del af livet, og ikke en kriseplan. Når du kommer tilbage til landsbyen efter en ekspedition, så gør det enkelt. Stop op et øjeblik, og så læg mærke til, hvad det faktisk var, som skete. Var det lettere, end du troede? Eller var det vanskeligere? Og hvis du skal gøre det igen, hvad kan du justere for at gøre den her tærskel lidt lavere? Så det her det er jo ikke analyse for analysens skyld, det er træning. Det er sådan, du bygger et større kort over din ørken, at du kan se mere. Så over tid, så vil du mærke, at det, som var en liten stretch for dig, det bliver etter hvert til en del af landsbyen. Det er nærmest så myrerne skyves ud over. Du ser mere, du rummer mere, du kan have mere inden for myrerne. Sådan at landsbyen bliver bare større,
Jeg vil gerne dele noget personligt med dig, fordi i 1997, så var jeg selv i en dyb depression. Jeg var på det her tidspunkt et sted, hvor jeg seriøst vurderede og takker for mig. Det var ikke en fase med lidt sådan dårlig humør, nej, det var ret og slet en oplevelse af, at der ikke var noget at stå op til. Og det, som ændrede min retning, det var ikke, at jeg pludselig blev positiv. Men det var mere den her erkendelsen, der kom sådan helt nøgtern, at jeg faktisk ikke vidste, hvem jeg var. Så jeg tog et valg, og det var at udforske mig. Ikke som et stort løft om at blive et andet menneske sådan over natten, men hente erfaring for at finde ud af, hvem er John. Jeg har vandret i ødemarken siden dengang. Jeg har haft selvsagt mine opture og nedture, ligesom alle andre. Men jeg kan sige det helt nøgtern, uden at pynte på det. Det er, jeg har lært mere af alle de ekspeditioner, jeg har været på, end af at sidde inden bag myrerne i landsbyen der og så tænke. Og de erfaringer, jeg har fået med mig, det har jo selvfølgelig formet, hvordan jeg møder mennesker i dag i livet mit. Jeg har blivet mye mere jordnær, mere præcis og mere tryg i det uforudsigbare. Så du finder ikke dine små oaser ved at høre og mene, men du må gå din egen vej. Altså, vi kan godt dele erfaringer, når vi mødes ved oasen, men til slut, så det er dine stik, så giver dig dine indsigter. Og så er der også en anden side, og det er, du må ofte tilbage til landsbyen, eller vælge et helt nyt liv, ikke sandt? Du må leve hverdagen. Du må integrere det, du lærte. Ellers så bliver det bare oplevelser. Det er kanskje et af livets store mysterier, det er at gå ud for at hente noget, og så komme tilbage for at leve det. Så nu vil jeg lede dig igennem en enkelt øvelse, du kan gøre i dag. Du kan vælge et område i livet dit, hvor du kender, at du står lidt fast. Men bare vælg et. Og så kan du spørge, hvad er landsbyen her? Hvad er det, jeg gør, som er kendt og trygt for mig? Når du har gjort det, så kan du spørge, hvor er porten? Altså, hvad er det, jeg ved, jeg egentlig må nærme mig? Og så vælger du en kort ekspedition, altså et lille stik. Og bestemt tidspunktet. Ikke sådan med snart, men mere konkret. Og når så tidspunktet kommer, så kan du være ganske sikker på, at portvagten kommer til at sige noget. Den vil minde dig på, at det her er risikofyldt. Eller prøve på at få dig til at udsætte. Men bare registrere, at den er der, og så gør du stikket ligevel. Når du så er færdig med det her lille stik, så stopper du op i nogle sekunder etterpå og registrerer, at du gjorde det. Og der kan du spørge dig selv, hvad tager jeg med mig fra det her? Hvad var det vigtigste, jeg opdagede? Og så kan du spørge, hvad gør jeg næste gang, for at gøre det lidt enklere for mig selv? Og hvis du vil, så kan du skrive det ned som sådan en sætning eller to. Ikke som sådan en dagbog, men mere som sådan en kartlægning. En liten detalje, som gør det her mye enklere over tid, det er at føre det jeg kalder for et oase-notat. Altså det her, det kan være en sætning på mobilen, efter hver lille ekspedition, du har været på. Altså hvad du gjorde, hvad du opdagede, og hvad du vil teste ud næste gang. Og når du skriver det her ned, så bygger du et kart, du kan se tilbage på. Og når du så har en tung dag, så kan du bladre tilbage og se, at du faktisk har bevæget dig. Og at du kan gøre det her igen. Så det her, det er måden, du sådan gradvist finder dine oaser på, ikke sandt? Og etter hvert så vil du lægge mærke til, at ørkenen ikke er en stor trussel. Det bliver et landskab, du kender mere og mere. Så afslutningsvis, så det her med komfortzonen, det er altså dit fort, din landsby. Og den har beskyttet dig i mange år, ikke sandt? Den har givet dig den her stabiliteten. Og du trænger fortsat landsbyen. Men hvis du bliver inden for myrerne, så får du ingen nye erfaringer. Og der bliver jo livet ofte mere forudsigbart, men også mindre levende. Så jeg håber, du tager det her med dig fra i dag af, at gå til porten, vælg en kort ekspedition, hent en ny erfaring, og så kom tilbage og brug den. Du trænger ikke store, lange rejser. Du trænger bare at repetere det små stik, som bygger et større kart. Du har lyttet til Soulflow. Jeg håber, at dagens tema har berørt noget i dig.
Kanskje lidt som en stille bølge af nærvær, indre visdom og stilhed. Bakken for vores egos larmende behov for at skønne alting. Husk, den dybeste indsigt ofte ikke er at finde noget nyt, men at genkende noget i dig, som altid har været der. Tak for at du lyttede med, og velkommen tilbage til Soulflow.